Hej, det er mig inde fra systeming.dk. I forbindelse med vores nye magnetmåtte, som monteres oven på en almindelig skærmåtte, er vi blevet spurgt, om den også kan fungere på en CM-model. CM-modellerne det er jo 300, 600, 700, 840 og 900. Jeg har monteret den her på en ældre måtte, som ikke har så meget lim tilbage på måtten. Og det, man så skal være varsom med, det er, at den jo mangler støtten. Støttebordet eller pladen fra 900. Så den vil godt være, have tendens til lige at vippe op her. Og derfor sørg for at sætte godt med malertape på, så den ligesom har en god feste. Jeg skal lige have måtten kørt ind. Og jeg vil gerne have det blomsterhjørne, som jeg har kaldt ind her, det vil jeg gerne have til at lægge på mit kort, der er monteret her nedenunder. Jeg har gjort det, at kortet er lagt på, og så er der lagt foil over, og så er jeg trukket foilen ud til kanten med mine magneter, så jeg kan se præcis, hvor mit hjørne det er i forhold til kortet. Så jeg vil lige have scannet ind, så jeg kan arbejde videre med det. Og her kan I se, at jeg gør det, at jeg støtter min måtte, fordi jeg mangler pladen til at holde den op med her. Så har jeg fået det scannet ind, og skal så have lagt mit motiv ned og have tilpasset størrelsen. Så jeg går lige tilbage her. Og jeg skal have gjort det noget mindre. Og så længe jeg ikke aktiverer den knap hernede, så ændrer den jo så proportionelt. Prøv lige at gå op i mit forstørrelsesglas og se, hvordan det tager sig ud der. Om jeg skal have flyttet lidt på det. Jeg tror, jeg er godt tilfreds med der. Jeg siger OK. OK. Og skal vælge at tegne. Det siger så, at det tager 4 minutter at tegne, så vi vil nok gøre det, at vi sætter den i gang. Og så klipper noget af tiden væk. Og så sætter det til at vise det sidste igen. Jeg går lige ind i mine indstillinger og ser, hvad mit tryk det er. Mit tryk det står på 0. I at tegne, så der vil jeg nok lige gå ned i minus 1, og det gør jeg generelt, når jeg arbejder med foilen. Så går jeg i minus tryk, siger OK, og start. Så blev den færdig. Det er finish. Så må vi se, hvordan resultatet er. Og de sidder rigtig godt fast, de her magneter. I kan næsten høre, hvordan det klapper på måtten. Så jeg vil sige, ja, vi kan godt bruge magnetmåtten til til CM-serien også. Så er det afprøvet. Ha' en god dag, Marianne, systemet går.